Ej, stop dig selv. Velkommen til den her video. Nej. Sig hej, Camilla. Nej, jeg kan ikke lide dig længere. Ja, vi er faktisk et meget anderledes sted lige nu. Det er min gamle stald. Den stald, vi stod opstillet i før. Og det er jo selvfølgelig Camilla. Hun skifter et bed på et hovedtag. Ja. Og den her lille aften. Det her bliver en lille aftenvlog. Ting. Fuck, jeg er snottet. Men fuck det. Ja. Vi skal faktisk ikke noget. Vel, vi skal faktisk ikke lave noget. Vi skal se springning. Ja. Vi skal til springning? Ja. På en rigeskole. Ej, jeg skal også til springning i morgen. Skal det? Ja. Skal du undervisning af Marco? Nej, jeg går til undervisning. Nå, okay. Jeg rider sgu aldrig med ham mere. Damn. Jeg ved ikke hvorfor. Altså siden vi Vi flyttede... kommer altid op og skændes. Ja, siden vi flyttede, der har vi ikke set hende. Altså, jeg tror vi har reddet sammen 2 gange over på det nye side. Og så tror jeg, vi har været derovre sådan på samme tid nogle gange. Men så har vi bare aldrig reddet sammen. Kan du også hjælpe ham med til stævne? Nej. Jo, okay. Der var en... Jo, du sagde til mig på det tidspunkt, og du sagde, at du hjalp Marco, fordi du skulle til stævne. Og på fyr. Nå, ja, det var fordi, at over på rideskolen, der, hvad det hedder, altså lige pludselig så sagde Louise, du skal til det stævne nu. Bliver ved med at tvivle nu. Og klokken var 9, eller klokken var sådan 8:30, og han skulle starte klokken 9, hvis det var. Så vi skulle bare skynde os. Jeg har alt for meget tøj på. Ja. Men ja, vi skal bare til springning, og klokken den er 4:30. 4:30, nej, den er sgu da ikke, what the fuck. Den er... 4:30, det var den, der blev kørt. Den var kvart i. Ja, okay. Ja, så tænker jeg også lige, at den 4:30. Jeg tror, den er sådan 5:30. Kig på min telefon, jeg har den i lommen. I hjertelommen. Cool. Er det den her? Yep. Ej, det er Oh my god. jeg regner med, at det her det er rigtigt, for ellers må Christina brokse sig. Den er snart 6. Om 12 minutter, eller 13 minutter. Den fokuserer det selv. Jeg skal med Christina med det her hovedtøj med for mange snore i. Sådan. Ja. Hun skal glide. Men jeg tror bare, jeg vil følge videre senere. Hej. Vi skal lancere en syg form. Ja, det er faktisk fint. Jeg kan nok holde på det der. Det er mit. Ja, og det er fra Hoffmann rideudstyr. Yes. Det er så godt. Ej, så booker den, okay. Men det er fra Hoffmann rideudstyr. Jeg skal lige løbe, der skal ikke rømme med det her, Jeg har hoppet over en lort. Det er Shakira og Camilla. Okay. Der er ikke noget i. Yes. Nej. Det er kophjernet, mor. Oh my god. Den lille pony ude og motioneres. Ja. For den lille pony har ondt i ryggen, så hun må ikke have sadel eller rytter på. Så det er fantastisk. Juhu. Den ser bare mega lille ud her. Det er hun også. Hun er 41. Prøv lige at tænke, jeg har reddet en pony på 1,31. Jeg har reddet 2 gange. Hvor høj er den? Jeg har bare slet ikke... Han er ikke ret stor. Cirka. Jeg kan godt sige det. Ja. Nogle gange så snakker jeg, og så sidder jeg bare sådan her. Okay. Okay. Hun øger mig det, som hun sagde, det vil blive ved med at være
En lille pony. Det var nøjagtigt ligesom vi gjorde Camilla med Cute. Ja. Det vil du også gøre med Holly, når hun skal have sutten af sit bid. Ja, og det er jo også det, vi gør med hende her. Sutten. Ja, det ved Nå ja, nå ja. Nå ja. Hvad hedder det? Ja, det er en sut. Nå. Hej. Hej alle sammen. Sådan et lille stykke tid siden jeg sidst har filmet, fordi ja. Men vi har egentlig bare set spring, og så har vi bare gået rundt, og så noget musik, og så har jeg skulle trække en hest, mens de fjernede springene, og så var det egentlig bare det, og så tog jeg hjem her klokken 9, fordi at ham, der skulle hente mig, skulle på arbejde klokken 10, så han kunne sådan lidt. Og det tager sådan 20 minutter at køre over til rideskolen, så